altid noget specielt, når det var Vejle, der stod på menuen. Og egentlig har jeg personligt gode erfaringer med Vejle. Det kan godt være, at statistikken siger noget andet, det ved jeg ikke, men min fornemmelse er i hvert fald, at vi havde egentlig et rimelig godt tag på Vejle for det meste. Der var bare lidt ekstra spænding på, hvis man kan sige det sådan. Lidt ekstra krille i maven, når det var op til sådan en kamp med Vejle. Altså, dem ville man i hvert fald ikke tabe til. Det var helt sikkert. Der var lidt ekstra. For vi er jo kommet ned i næstbedste række og skal spille nu her, hvor det tidligere jo var topopgør i den bedste danske række. Men altså, der er jo sket så meget i dansk fodbold siden dengang. Vejle var altid kendt for at være den store talentfabrik. Og har altid forstået ufattelig mange gode spillere. Det har Vejle nok misset igennem en årrække nu efterhånden, hvor vi ligesom har gearet det op og er på vej den anden vej igen. Og det er jo gerne det, vi skal se et udslag af i løbet af den sæson her, eller de kommende sæsoner. Den her kamp på søndag, det er en kamp, som vi forhåbentlig skal vinde, ligesom for at få bekræftet, at vi skal være med i toppen i år. Der er en del udlændinge nok mest på Vejles hold i dag. Men de har ikke de der traditioner. Der vil stadigvæk være lidt af det her med Vejle, men vi er ikke oppe i samme højder, som vi var dengang. Men en ting er spillerne, og andet det er, hvordan vi ude på lægterne vi opfatter sådan en kamp her. Og den tror jeg, vi ser lidt anderledes. Altså, vi har nok stadigvæk lidt af det her med Vejle. Det er et af de hold, vi ikke vil tabe til. Og må tabe til. Du kan gøre en forskel. Du kan gøre en forskel. Du kan gøre en forskel. I Esbjerg passer vi på hinanden. Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre?